Nu skal I lære lidt om teknikken bag ved de smukke stjerner. Vi starter helt forfra, så man kan følge med, hvis man er begynder. Og der er måske også nogen, der ikke rigtig forstår alt det her med measuring boards og foamboard. Nu tager vi det lille fine foamboard her. Hvad bruger man foamboardet til? Det er jo sådan et underlag, ikke også, Hanne? Jo. Dejligt blødt underlag. Prøv at se sådan her. Det er til at stikke nåle igennem. Ja. Og så Så man lige lægger sådan i vi ovenpå. den her ovenpå. Og så sætter man den fast. Og så er det med nåle, ikke også, Hanne? Jo. Ja. Og vi har inddelt measuring boardet med linjer, der har farver. Og så er der er altid 2 på. Der er 8. dele og 6. dele på den her, der følger med til Bethlehemstjernen. 6. delene bruger vi ikke, men den er der bare. Hanne, du har sådan en regel. Ja, For at finde ud af, hvad man skal bruge, hvornår. Hvad skal man så? Man kan jo starte med at tælle takkerne på den stjerne, man vil lave. Hvis man nu ved, at man vil lave denne her. Ja. Den har 8 takker. Så skal man jo kigge på sit board og se, om der står 8 på det board. Ja, det Eller står der jo her. 8. del, ja. Men her, Hanne, 1, 2, 3, 4. Ja, Hvad så? det er jo et lige antal, så det Og er det er igen. det halve af 8. del. Så springer man hver anden over. Så vi skriver altid på opskrifterne, hvilken side vi skal bruge. Men denne her, den passer altså til en 8. del. Så før vi fortæller videre om measuring board, så tror jeg lige, vi skal prøve at lave modulerne til, ikke også? Jo. Eller lige forklare dem, for dem kan I jo se i en video, de her. I år har vi lavet et lille stjernemodul også, og denne her kender I sikkert. Og det sjove ved det er, at dem har vi jo lavet, så de passer sammen. Den lange side på den korte passer til den lille side på den store. Det var svært. Du kan godt se, nu følger vi din regel. Vi tæller. Ja, der Kan I se? er 6 takker. Ja, der er 6 takker, det er der foruden. Men kan I se, der også er en inderstjerne her. Og den har også 6 takker. Hvad skal vi så bruge? Så skal vi bruge en 6. del. Jeg kan ikke bruge den lille her. Men jeg kan bruge den her. Men kan jeg så det? Nej. Den rager ud over. Så skal jeg op på den der. Ja. Og se, så skal jeg jo også have et større foamboard. Her kan vi så sætte den op. Og se, så bemærk, når du er, så har de andre farver. Det er jo kendt, vores dygtige grafikere, der har lavet sådan et system her. Det er næsten helt som en matematikteam. 6. del, det er pink. Og 12. del. Og så er der også, hvad står der der, Hanne? 24. del. Så man kan støtte sig til det, når man bygger ud, så får man brug for alle de andre linjer, men det går hele tiden op i 6. del. Men der er også mere på de her blå ark. Der er også cirkler. Ja, det er også godt at følge dem. Ja, Og så bliver det lige hele vejen rundt, når du sætter figurerne fast. ja, den bruger vi faktisk rigtig meget. Og når I ser et close-up i vores instruktioner, så kan I se, hvor vi har sat dem. Og det gør det er en kæmpe hjælp, når man skal have mønster til at se godt ud. Og vi kan godt se, når der er nogen, der er snydt. For det bliver meget hurtigt skævt, og det tager skønheden for stjernerne. Så det er så godt at være nøjagtig, og så bruge de her måleark. Nogle gange laver vi jo nogle meget store stjerner, Hanne. Ja. Og så har vi jo lavet sådan nogle store Store boards. Men vi har jo ikke foamboards. Nej, ikke i den størrelse. Så har vi jo fundet på noget smart. Hvis jeg nu holder sådan her, kan du så vise, hvad det er, man gør? Mm-hmm. Så er det. Lige sætte en nål i. Og 0 fra den anden side. Yes! Så har vi simpelthen et stort board. Og så laver vi også nogle gange store stjerner. Og jeg har jo været vild med at lave lange stjerner i år. Så de rager nogle gange lidt ud. Men, se, så sagde Kent jo til mig. Drej den bare lige. Prøv at se, Karen Marie, hvor god plads der så er. Og det har han jo ret i. Prøv at se. Så fik jeg masser af plads. Sådan en som denne her. Så passer linjerne ikke helt mere. Og der skal I bare kigge efter opskriften. I skal ikke forsøge at tvinge dem hen, hvor de ikke passer. For det kan godt blive skævt. I kan se, der er en inderstjerne her. Den passer med 8. dele.
Men så putter jeg jo nogle gange 2 ind her, og så passer det ikke længere. Så der går vi lidt skævt af linjerne. Men det kan I altid se i vores opskrifter. Vi laver de her boards for at hjælpe, så det bliver nemt. Og vi har sådan nogle små special nogle også. Hvis vi nu laver mange små ting, så er det jo træls, hvis man får det helt fyldt ud herinde. Så den er smart, ikke også? Jo, der får man mange små midter. Ja, og her har du brugt 8/8. Ja. Og den er der faktisk også 8/8 på den anden side af. Ja. Bare endnu mindre. Endnu mindre. Hvis man nu skulle lave hjerter eller et eller andet. Ja. Også. Nu håber vi, I har lært noget om teknikkerne til vores boards. God fornøjelse!